Ja, de fleste drømmer der om en golflignende græsplæne. Dansand løfter sløret for hemmeligheden bag den perfekte græsplæne og introducerer nu Dansand Topdressing, der bruges på alle professionelle golfbaner. Græsplænen er havens identitet. Så hvis du også vil omdanne din egen græsplæne, så den kommer til at ligne en professionel golfgreen, er Dansand Topdressing den bedste løsning. Kunne du tænke dig at have en jævn græsplæne derhjemme, ligesom de professionelle har på golfbanen? Så kan jeg give dig et godt råd som formand for de danske greenkeepere. Vores måde at få dem jævn på, det er, at vi bruger topdressing, og det kan I også bruge i jeres have derhjemme. Og nu skal jeg vise jer her, hvordan vi gør det, og hvordan I kan gøre det. Sådan gør du. Topdressingen smides ud med en skovl på hele plænen. Ved større lunker fyldes der ekstra på. Udjævn topdressingen let med en omvendt rive. Eftersåning er nødvendig for at opnå det ønskede resultat. Hvis du vil have en ekstra fin jævn græsplæne, kan du med lethed trække en palle over topdressingen. Anvend eventuelt en havetraktor. Topdressing af din græsplæne kan udføres fra marts til november. Fordelene ved brug af Dansand Topdressing. Du får en meget jævn græsplæne. Kan klippes tættere og derved mindre ukrudt. Du får tilført gødning. En plæne, som er nem at vedligeholde. Mindre risiko for mos. Græsset bliver tættere og stærkere. Det er meget vigtigt, når I skal til at topdresse jeres have, at I vælger jeres topdressing med omhu. Og det vil sige, at topdressing skal indeholde sand og organisk materiale. Sanden, det bruger man til at jævne med, og det organiske materiale, det er det, der gør, at mikronæringsstofferne og mikronæringen i den græsplæne bliver meget bedre. Så sammen med gødning, der er de to gode forudsætninger for at få en god græsplæne. Gå ind på vores hjemmeside www.dansand.dk for yderligere information. Dansand Topdressing til dig, der ønsker en plan plæne.